Det her det er en rigtig god dag. Jeg har netop lige fået at vide, at finansloven er blevet vedtaget, og det er afsat 630 millioner, hele 630 millioner til en forureningsindsats. Og jeg tror, det vil betyde rigtig meget for kommende generationer. For nu kan vi gå i gang her på Hengmark Strand, og vi kan sætte ledning i stikkontakten op i Kærgård Lidt Plantage. Begge steder er vi parat i Region Syddanmark. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi ser det her ud for mere end ren miljø. Det er selvfølgelig vigtigt for miljøet, men det er også vigtigt for beskæftigelsen. For her på Nordals, der har forsvundet rigtig mange jobs i forbindelse med finanskrisen. Nu gør Danfoss og Linak og Sønderborg Kommune et stort arbejde for at få etableret et feriecenter. Og så er det jo rart, at når det starter op, og det kommer mange nye jobs, og der kommer gæster, at det ikke er bagerforbud 1200 meter herfra. Og lige sådan op i Kærgård, Lidt Plantage, det er jo et egen, hvor man er meget afhængig af turistindustrien. Og der er det altså stor betydning, at man ikke har en stor forurening liggende. Så om ganske få år, så kan vi vinge to store generationforureninger af. Og så har vi løst et stort problem for kommende generationer. Og vi har også været med til at skaffe nye arbejdspladser og fastholde eksisterende arbejdspladser i turistsektoren. En rigtig god dag. Det her som er vigtigt skridt i bestræbelserne på at komme videre i Grænsted. For nu kan vi bruge de erfaringer, som vi kan indhøste både her på Hengmark, men især op i Kærgård Lidt Plantage, til at videreudvikle projekter i Grænsted, så vi også kan starte en endelig oprydning deroppe. Og der skylder vi jo så en tak til først og fremmest forligspartierne, men vi skylder også en tak til nogle af de lokale partier, som har brugt det her frempunkt til Folketinget. Og der tænker jeg især på Jesper Petersen, Christian Rabjerg Madsen, Anders Kronborg og Troels Ravn, som alle sammen har været lyhørere over for os, og som har lyttet hver gang, vi har bedt om at få en snak med dem om, for at fortælle dem, hvad det er for problemer, vi står overfor. Og det er vigtigt, at de har set det her ud fra mere end miljøhensyn, men også ud fra et beskæftigelsesmæssigt hensyn. Så det har været rigtig godt samarbejde, vi har haft hele vejen omkring, også med Danfoss på Hengmark Strand, hvis det er det, jeg kan se. Tak skal I have.